Så nu vil jeg gerne sige noget om den teori, der hører til komplekse tal, og som leder frem til at sige noget begavet om andengradsligninger. Så for at gøre det, så vil vi starte med at definere komplekse tal. Så et komplekst tal, det er et tal, som består af to reelle tal, x plus y gange i, hvor x og y er almindelige reelle tal. Så når man har komplekst tal på den der form, så det tal, der står alene, det vil vi kalde realdelen, som x, og y vil vi kalde imaginærdelen. Så ligesom vi har de reelle tal, så kan vi sige, at z det tilhører de komplekse tal, så C for kompleks. Og vi vil skrive, at realdelen af z er lige med x, og imaginærdelen af z det er så lige med y. Så har vi defineret sådan nogle talpar. Og det er også starten på de komplekse tal. Vi kan tænke på dem som talpar, og vi kan regne på dem, som om i bare er et symbol. I virkeligheden så er det jo nogle helt nye tal, som man definerer, hvad det vil sige at regne med dem. Og det vil sige, at man skal definere regnereglerne. Det vil ikke gøre særligt stringent. Jeg vil bare sige, at det passer, hvis man tænker på komplekse tal som parenteser, man kan regne på, ligesom vi plejer at regne på parenteser, med den ekstra ting, at i anden giver minus 1. Så det er for eksempel, hvis jeg skal gange to komplekse tal, x1 plus y1 gange, eller y1 gange i, x2 plus y2 gange i, jamen så ganger jeg bare ved hvert led i den ene parentes med hvert led i den anden. x1 gange x2 plus x1 gange y2 i plus y1 x2 i, sådan der, og de sidste to der, plus y1 y2 i gange i plus i, ja. Ja, og så har den tillægsregel, eller den huskeregel, eller hvad man nu siger, at i 18 er minus 1. Og så kan jeg dele det op, så her er noget reelt, x1 gange x2. Og hvis i anden giver minus 1, så giver det her minus y1 gange y2. Og så er der to komplekse som led her, som er blandet, x1 y2 plus x2 y1 gange i. Så det er jo bare et eksempel på, hvordan man kan definere eller hvad skal man sige, det er en måde, vi definerer regnereglerne på, passende med det, vi plejer at gøre, hvis man tænker på det som parenteser, med den tillægsregel, at i anden er lige med minus 1. Så det er egentlig den uformelle definition af, hvordan man regner på komplekse tal. Det vil sige, på den måde, så definerer vi de 4 regningsarter for komplekse tal, plus minus gange og dividere. Derudover får vi brug for en ting mere, nemlig kompleks konjugering. Kompleks konjugering, det svarer så til, at vi har et tal, sæt heroppe, i samme form som her, ja, så kan jeg kompleks konjugere det. Det skriver jeg ved at sætte en streg hen over det. Og så bytter jeg om på foretegnet på imaginærdelen. Så hvis vi har et komplekst tal x plus y, ja, så er sæt kompleks konjugeret. Det er sæt minus, det er sæt lige med x minus y. Så jeg skal foretegne på imaginærdelen, det giver en kompleks konjugering. Så man ekstra regneregel til komplekse tal, fordi det er smart. Det skal vi. Nå, de første 200 år, man kendte til komplekse tal, der tænkte man bare på dem som talpar, som man måtte gøre sådan her med. Så omkring år 1800-tallet, der er der nogle forskellige, som finder ud af, at man kan tænke på dem som punkter. Der er blandt andet en dansker, der hedder Kasper Wessel, som er en af dem, men der er også andre, der samtidig med ham finder ud af, næsten samtidig med ham finder ud af, at vi kan tænke på de her komplekse tal som punkter, og vi kan også tænke på dem som stedvektorer. Ordet vektor findes ikke nu, men man kan tænke på dem som sådan nogle pile. Okay.
Og det vil vi rigtig ofte benytte os af, at vi kan identificere vi kan identificere C med R2, på den forstand, at vi kan tænke på dem som punkter, der ligger i et komplekst talplan, og vi kan tænke på dem som vektorer, stedvektorer. Så det vil sige, at jeg tegner et sædvanligt koordinatsystem, men nu tænker jeg på det som et komplekst talplan. Det vil sige, at jeg har en real akse her, og en imaginær akse her. Så realaksen, den svarer fuldstændig til den normale talakse. Altså her er 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 osv., og her er minus 1, minus 2 osv. Så vi plejer at have en endimensional talakse, og nu udvider den ligesom til et komplekst talplan. Og så kunne, hvis vi har så 2,3 her som punkt, så svarer punktet 2,3 til det komplekse tal 2 plus 3i, og det svarer så også til den stedvektor, som er 2 over 3. Så på den måde så identificerer vi punkter med komplekse tal og med stedvektorer. Og det har jo nogle fordele, fordi det gør det nemmere at fortolke. Punkter kan man jo som udgangspunkt ikke regne på, og derfor er det smart at kunne tolke punkter som noget andet. Hvis vi tolker punkterne som vektorer, så kan vi lægge dem sammen og trække dem fra hinanden. Hvis vi tolker dem som komplekse tal, så kan vi også gange dem sammen, dividere med hinanden, som vi skal se svare til en rotation. Så det giver mulighed for at regne på punkter. Det har fordel i forhold til at lave sådan nogle modellere bevægelser, for eksempel. Ikke? Det kunne jo være sådan en simpel model af et computerspil. Men hvad skal man sige, hvis vi har planen her, så kan det jo være de ting, som man kan gøre med på sådan en touchscreen, altså med at dreje og med at forstørre, det kan man beskrive som, man bruger de 4 regnearter inden for de komplekse tal på det, der er på skærmen. Det når jeg ikke at sige noget om i dag, men ikke desto mindre. Så vi skal frem til noget med nogle andre ting. Så for at gøre det, så skal jeg lige sige noget om modulus og argumentskrivemåde, fordi det at repræsentere dem på den her måde, det inspirerer måske til, at man kan beskrive de komplekse tal på en anden måde, nemlig ved dets længde og dets vinkel. Så det vil vi gøre. Så for det første så definerer vi længden, og længden af et komplekst tal, det kalder vi modulus. Så modulus af et komplekst tal, det er længden af den stedvektor, den repræsenterer i R2. Så det er bare, hvad skal man sige, noget, der minder fuldstændig om Pythagoras. X i anden plus y i anden. Så det er længden svarende fuldstændig til længden af stedvektor. Og det kan være som modulus. Det er et positivt reelt tal. Man kan se, at hvis man har et reelt tal, det vil sige, hvor imaginærdelen er 0, ja, så svarer det til at tage numerisk værdi. Hvis man opløfter i anden, så vil fortegnet forsvinde, og så tager man kvadratroden igen. Så det er en slags udvidelse af begrebet numerisk værdi. Og derfor bruger vi også det samme tegn. Så hvis vi skal beskrive det her komplekse tal, så har vi altså en afstand fra ordet, som er modulus, og så skal man så også kende en vinkel. Og der benytter vi vinklen, som vi sådan ligesom kender det fra enhedscirklen, altså at man bestemmer vinkel med den positive del af realaksen, og så regner vi vinklerne med foretræk så, at det er positiv omløbsretning fra x til y. Det vil sige, at i det komplekse talplan, så finder vi vinklen, som det komplekse tal danner med realaksen, regner med foretræk. Så at skrive det op, hvordan man præcis gør det, det er lidt besværligt. Man kan sige, hvis man nu tager et lidt pænere tal, det kunne for eksempel være 2 minus 2i, så har jeg en vinkel herinde. Hvad er den vinkel her? Kan du se det? 2pi minus den vinkel der. Ja. Okay, så hvad er den her vinkel, hvis tallet er 2,2, hvad vil jeg sige? 2 minus 2i. Det er 45. Jo, den må 45 grader. Vi regner vinklerne i radianer. Vi tænker på det som noget, der skal sættes ind i funktionen. Så 45 grader radianer. Minus pi fjerde. Minus pi fjerde, ja. Så minus, fordi vi ligger under x-aksen. Pi fjerde, ja, fordi det er vinklen. Så det her komplekse tal 2 minus 2i, det har et argument, som
som er minus pi fjerdedel. Vi skriver også, hvis jeg nu kan kalde tallet for z, så kan jeg også skrive, at argumentet for z, det vil sige argumentet for 2 minus 2i, det er lige med minus pi fjerdedel. Så er det jo sådan, at hvis man lægger 2 pi til, så kommer man hele vejen rundt. Så jeg kunne også tænke på 2 pi minus en fjerdedel. Det er altså 7 pi fjerdedel. Jeg kunne også tænke på 7 pi fjerdedel som argumentet for det her tal, og så videre rundt i 2 pi til. Det er selvfølgelig ikke særlig smart. Derfor så plejer vi at bruge det, vi kalder hovedargumenter. Det vil sige, at vi vil have argumenterne til at ligge mellem minus pi og pi. Det betyder, at hvis man har et negativt tal, et negativt reelt tal her, ikke? Hvad svarer det måske til det her? Det svarer til minus 3. Ja, så vil det her modulus 3, som svarer til numerisk værdi, og det vil have et argument, som er 180 grader, det vil sige pi. Så jeg kan tænke på minus 3 som tallet med modulus 3 og vinklen eller argumentet pi. Så det var modulus argument. Nu har jeg måske snakket så længe, at det er til et lille bevis, at man kan jo meget let bevise, at hvis man ganger et komplekst tal med et komplekst konjugeret, så får man længden i anden. Så hvis jeg gør sådan der, så skriver jeg først det komplekse tal, så skriver jeg det samme tal komplekst konjugeret, minus y, og så hæver jeg parenteserne, x gange x, det giver x i anden, x gange minus i y, x gange i y, de to ud med hinanden, minus x y plus x y, og så får jeg y i gange minus y i, det giver minus y i anden, i anden. Så de to blandede lykke ud, og i anden bliver minus, så minus bliver plus x i anden plus y i anden, hvilket nemt svarer til at opløfte det der i anden. Det vil sige længden i anden. Så det var et eksempel på, hvad man kan bruge den her kompleks konjugeret til. Hvis man ganger tallet med det kompleks konjugeret, så får man længden i anden, det vil sige, at man får noget positivt og reelt. Hvilket egentlig er dobbelt. Når man har sagt, det er positivt, så har man sagt det. Nu vil jeg gerne bruge de her modulsargumenter til at lige udlede en formel for, hvordan finder man så ud af, hvad er modulsargument for et givet tal, og hvordan kan man omskrive mellem de kartesiske koordinater, som jeg kalder den form heroppe, og så de polare koordinater. Så lidt om det. Nu trykker jeg lige på brems her.